Hey Yannick, it's Saturday again, and this time Yasmin told me a story, and you can see her here. Da jeg var ude at rejse, så havde vi vandret i 3 dage for at komme fra den ene by til den næste. Og da vi så når frem, så viser det sig, at vi skal sejle hen over en sø for at komme derhen, hvor vi egentlig havde tænkt, at vi skulle sove. Og vi kendte ikke til det her område, og vi var bare så sindssygt trætte. Og vi vidste ikke, at på den her tid af dagen, der skal man ikke sætte sig et bestemt sted i båden, fordi hver gang båden ramte bølgerne, så kom der bare sådan kæmpe bare vand. Rigtig, rigtig meget vand. Og vi var bare, heldigvis så vores tasker blev lagt under sådan en præsending nede bag i båden, så det blev heldigvis ikke vådt, men vi var fuldstændigt gennemblødte. Og det kan godt være, at det var sådan rimelig varmt, men det var stadig, det var ikke sådan det mest behagelige i verden. Og så når vi frem til den her by, som er sådan en lille mærkelig hippieby, uden nogen rigtige veje. Der var kun sådan små stier og sådan noget ind mellem husene. Og alting var sådan helt grønt og frodigt, og det var et rigtig magisk sted, synes jeg. Men vi var som sagt fuldstændig drivvåde og enormt trætte, og skulle bare finde det der åndssvage hostel, hvor vi skulle sove. Og i Guatemala, der gør man meget det, sådan, altså børn, de render også bare rundt og sådan tjener penge på sådan lidt af hver. Og der var en masse sådan unge drenge, som så hvis du giver dem sådan, hvad der svarer til måske sådan 10 kroner i dansk eller sådan noget, så viser de dig hen til, hvor du skal hen i byen. Og så var der sådan en knægt på, han har måske været 8 eller sådan noget, som var sådan, ja, klart, det hostel kendte han godt, han kunne sagtens vise os vej derhen. Og vi begynder så at følge efter ham, og så drejer han ned ad sådan en lille bitte mærkelig sti, og der er imellem sådan nogle huse og nogle marker, og sådan planterne gror bare sådan ind over stien, og det er virkelig sådan. Og i Guatemala, der er det sådan, alle folk render bare rundt med de der kæmpe machetter. Og det er sådan alle, altså sådan, også inde i sådan lidt større byer, og specielt når du render rundt ude i sådan, altså hvor folk dyrker afgrøder, ikke? Som de bruger til, ja, alt muligt mærkeligt. Og sådan en kan altså hugge en hånd af, og vi kommer så gående. Og alligevel så vender min kammerat sig om, og siger på dansk sådan, fuck, Yasmin, er det her egentlig sådan sikkert? Hvad nu hvis den der lille knægt, han havde fået 100 kroner for at føre sit baghold et eller andet sted? Og det var bare sådan, altså, vi vidste ikke, hvad vi skulle gøre ellers. Vi kunne godt være gået tilbage, men sådan, vi kunne alligevel ikke finde derhen på egen hånd. Så vi endte med at gå med ham. Og han førte os hen til vores hostel, ned ad nogle mærkelige små spændende stier. Hvilket var den hurtigste vej. Man kunne godt være gået sådan mere sådan hen over sådan en stor plads op, byens centrum-agtigt. Men det viste sig, fandt vi ud af nogle dage senere, at det var den hurtigste vej, han havde taget. Så det var det tætteste, vi var på at opleve noget dårligt, og det gjorde vi så ikke alligevel. And then you need a new challenge, because I saw you have been planting those seeds, and now they just need to grow up, so I'm looking forward to be seeing some plants in your room. And then your new challenge would be to, I know I've asked you to cook something before, but this time you have to cook some of those healthy cookies, like the ones you made when you were at home last time, because they were so good. And then you have to give some of them to me when we see each other in next weekend, hopefully, because I'm coming home Saturday night, maybe? I don't know yet. Oh yeah, almost forgot. It's almost Mother's Day. It's the 11th, and I think we're both home that day. So I think we should do something for Mom. Give her a flower or chocolate or something. And then I'll see you on Wednesday, because tack, you're it.